Hvad så, unger? Hvad synes I til, at Marienhoffskolen skal have deres eget tv-kanal? Yeah! Fra drengene til efter pigerne, der skal ændringer på kontoret. Goddag. I dag laver vi et interview med Claus om, hvorfor han stopper. Se med. Yes. Okay. Hvorfor valgte du at stige op? Jeg kan jo rigtig godt lide at være på Marienhoffskolen, men 6 år, når man har arbejdet så lang tid det samme sted, så har man også lyst til at prøve noget nyt. Så først og fremmest, fordi jeg har lyst til at prøve noget nyt, og så fordi jeg synes, det er utrolig flot på Mols. Og det trækker også en lille bit smule. Det kan jeg godt forstå. Okay, hvor lang tid har du arbejdet som sådan noget med skole? Ja, det har jeg jo næsten hele mit liv. Først gik jeg jo i skole, ligesom Igo gør, men det er jo ikke... Og så har vi lige sidste spørgsmål, som er, hvorfor kan du ikke lide os mere? Det har jeg jo lige sagt, jeg godt kan. Men man føler sig jo altid valgt fra, hvis der er nogen, som vælger noget andet i stedet for en. Så det kan jeg da godt forstå, at I spørger. Men det er altså ikke noget fravalg. Det er et positivt tilvalg, fordi jeg har lyst til at prøve noget nyt på Mols. Det er det. Okay. Jamen, det lyder godt. Jamen, det var det. Hej og velkommen til Den Rullende Redaktion, hvor vi sidder her med vores skoleleder Birgitte. Og velkommen til Den Rullende Redaktion. Tak skal du have. Hvad vil du gerne gøre her? Hvad jeg gerne vil gøre her? Ja, som skoleleder. Ja, jeg vil gerne gøre alt, hvad jeg kan, for det er en rigtig, rigtig god skole for jer, der går her. Hvor de lærer rigtig meget og har det godt. Ja. Og hvad lavede du før, du blev skoleleder her? Der var jeg på en skole som viseskoleleder. Hvor jeg har været i 5 år og har gjort, hvad jeg kunne, for det var godt for børnene, for de kunne lære meget. Ja, det er godt. Og hvordan vil du gøre en forskel for vores sidste skoleleder? Noget af det, som vi jo skal næste skoleår, det er, at vi skal have nogle længere og mere spændende skoledage for jer. Så det vil være det første, jeg gør, at vi får planlagt nogle skemaer til jer.